Min mor læste på RUC i mange år, og min far underviste her. Så det lå måske lidt i kortene, at det også var på RUC, jeg skulle læse. Men at jeg skulle ende med at være her i over 10 år med både kandidat og Ph.D., det havde jeg alligevel ikke set komme. Jeg hedder Ditte, og jeg arbejder som senior engineer her på Hempel. Hvis jeg skal være ærlig, så vidste jeg ikke ret meget om skibsmaling, da jeg startede her. Men jeg vidste noget om dataanalyse, fysik, metoder og processer. Og så var resten jo bare at læse på lektien. Da jeg først blev klar over, hvor meget længere et skib kan sejle med nymalet skrog, så var jeg også klar over, at jeg havde et job, der var vigtigt for andet og mere end mig selv. Skibenes forbrug af brændstof kan faktisk nemt være op til 40% højere, hvis skibsbunden er fyldt med alger, muslinger og tang. Tænk på, hvad det betyder for CO2-udledningen og miljøet. Som fysiker er det klart, at den faglige udfordring altid vil vægte højt. Men jeg kunne faktisk ikke forestille mig at arbejde med noget, som ikke gjorde en reel forskel ude i den virkelige verden. Det er også noget, jeg har med fra RUC. Som person er jeg nok som de fleste fysikere, måske en anelse introvert og en smule distræt. Vi fysikere synes jo, at der er mange ting at tænke over. Den ekstroverte side af mig er noget, jeg har tillært mig. Dels fordi jeg i det daglige tilbringer rigtig meget tid i arbejdsprocesser sammen med kollegaer og kunder. Og dels fordi det simpelthen kræves af et langt studieliv på RUC, hvor meget af tiden jo foregår i grupper. Og det er jeg faktisk rigtig godt tilfreds med.